Ja. Ja, men vi ikke finder sig.
Men lad os nu bare se, der sidder et godt hoved på dette pigebarn. Denne siger sad er en klog lille dame. Lad os håbe det bedste. Hovedstaden er, at vi får formidlet kongen med de dejlige frugter. Lad os komme tilbage til paladset. Hurtigere! Hurtigere!
Thank you.
Gardnerens kone døde. Tre unge mennesker fortsatte deres stille liv. I dag kom de på døren ind til haven. Og min lad mig give dig noget at drikke og spise. Det synes jeg, var skidt under i haven. Der er vandret hen. Men mange træer, så er det en ting, at Mit ønske er, hvornår vi vil grave til den grænse.
Hvad så? 1000 dage er ingenting,
Og min mave er slet ikke ved at være stor. Nej, måske ikke kongens mave er stor. Ikke lige så stor som Sjælland. Hun er mave meget, meget stor. Tre gange, tre gange. Hold, Raja, den konge. Han er måske ved at blive sig selv igen. Men ved du hvad jeg tror? Jeg tror, at næste nat, nummer 1001 nat, bliver en meget spændende nat for kong og Sjælland. Nu er det nat, det er underlig nat, som vi kalder bedre nok.
jeg har sagt. Jeg har været blind af had og foragt. Du har formået at åbne mit hjerte på ny. Dine eventyr har vist mig vejen tilbage til livet. Du, jeg har sagt, du om nogen har vundet min kærlighed. Igen kan jeg elske. Igen kan jeg le. Igen kan jeg græde. Tak, Shaza, tak. Tilgiv mig. Jeg beder dig. Jeg beder dig. Du skønne kvinde over alle kvinder. Vil du gifte dig med mig? Mange
men som alligevel kommer i morgen, når forestillingen er helt slut, og hjælper os med at rydde hele det her hus, inden vi går hjem, skal det nemlig være fuldstændig clean. Så det glæder vi os meget til, og jo flere der kommer, jo federe bliver det for os. Så tusind tak for det. Ja. Thank you.